Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg vil gerne vise jer, hvordan man laver lange masker, når man strikker. Det er nogle af de ting, som vi får spørgsmål på. Det er, hvordan man tør slippe en maske ind midt i et strikketøj. Kommer den så ikke til at løbe? Så når man strikker med lange masker, så er man nødt til at lære at slippe masken. Prøv en gang at se, hvordan man gør. Og lange masker er jo de her ekstra lange masker, man får, som kommer til at give sådan lidt et hulmønster. Her på min lille strikkeprøve har jeg lige forberedt med, at jeg har fire pinde retstrik, som i det her tilfælde kranser de her lange masker ind. Og så skal jeg strikke en ret og et omslag. Og det er omslaget, der kommer til at give den lange maske. I det her tilfælde har jeg egentlig kantmasker, men den lange maske skal med ud i kantmasken for ikke at komme til at trække strikketøjet sammen i siden. Så en ret og et omslag hele vejen, pinden igennem, en ret og et omslag, og jeg trækker omslaget, stikker pinden bag ved tråden, en ret og et omslag hele pinden igennem, omslag og en ret, og jeg kører helt ud i mine kantmasker, omslag og en ret. Så på tilbagevejen, så strikker jeg en ret herude i kantmasken, og så skal jeg lade mit omslag falde. Så det piller jeg simpelthen af, og så kører jeg så med en vrang, og lader omslaget falde af, og en vrang, og omslaget falde af. Og det bliver altså ikke til en løbemaske, men det er selvfølgelig vigtigt, det er omslaget, man vipper af pinden, og ikke masken. Så det er det her løse omslag, jeg tager af pinden. Og så en vrang. Nu af med omslaget. Og hvis vi skubber maskerne lidt herhen i kø, så kan omslaget ligesom springe af sig selv. Men vigtigt, at masken, der er strikket, er den, vi strikker vrang. Så fik jeg lavet de lange masker. Og de giver altså den her sjove, luftige struktur. Og i det tilfælde her vil jeg så lave fire pind ret efter de lange masker. Man kan kombinere de lange masker med at variere omslagene. Hvis man vil have længere masker, kan man lave to eller tre omslag. Man kan også få det til at buge ved at skiftevis mellem at lave en, to og tre omslag. Så det er rigtig sjovt at lege med de lange masker, og det giver en fin struktur ind i dit strik. Rigtig god fornøjelse.